Goddag YouTube. Det her er det er en server jeg gerne lige vil vise. Vi skal ned jukebox Roblox. Når vi spawner, så kommer vi ind her. I kan vælge at tage et Christmas kit eller noget. Her er der nogle orange. Altså alt muligt. Der er parkour. Og så er der trade rooms. Det kan jeg ikke vise lige nu, på grund af at de ikke er åbne. Ellers så er der bare massivt battle hernede. Og det var en god idé. Nej! Nå, okay. Fik jeg virkelig den? Ej, hvad? Synes jeg har lidt emeralder endnu. Det er en meget god taktik, jeg lige fandt på. I skal selvfølgelig ikke gøre det, men det var på grund af, nu havde jeg ikke lige nogen emeralder. Ja, det er en meget god idé. I kan skrive /vote, så kommer I ind til en hjemmeside. Og vote, det er sådan her. Der kommer en link i eller der kommer. Ja. Nå, men der kommer IP'en kommer i beskrivelsen. Please kom ind. Det vil være så fedt, hvis I gad at komme ind, og måske kan vi, ja, altså bare komme ind. Det er fedt at være her, hygge og ja, det hele. Men hvis jeg lige går ud i PvP'en, I skal ikke regne med det går så det godt, på grund af jeg er pisse dårlig til PvP. Hvis vi tager den, vi tager regeneration med. Så lige gå ud her. Så ja, og som I kunne se, så var jeg ikke særlig god, men hvis Toby lige kan give mig fly, så kan jeg vise spawn. Toby, kan jeg få fly bare til at vise PvP og spawn? Det kan jeg så ikke lige. Toby, kan jeg få fly til at vise spawn og PvP?
message på. Tak, der fik jeg lige fly her. Som I kan se, så ser PvP lige sådan her ud. Jeg ved ikke, hvad der er ude over kanten. Der er sort. Vi har her noget sneagtigt. Det er julemanden i hvert fald, det ved jeg. Hernede, der har vi noget enchant room, så de kan komme derned uden at blive dræbt. Ja, som I kan se, så er der enchant room der. Så har vi nogen, der slås herovre. Control it. Dem. Control it. Så ja, det tror jeg egentlig var det, hvis jeg lige kunne komme ind i den normale. Så ja, jeg tror det var det. Vi ses næste gang i noget chill Minecraft eller noget af den stil. Så ja, vi ses. Bye bye.